glad for, at vi har været så heldige, at de andre gange, vi har spillet i Aalborg, Studenterhuset, eller... Så har vi været så heldige at udsolgt, og så har vi fået så mange skideballer. Hvorfor spiller I ikke nogle større steder? Det gør vi op, og tusind tak, fordi I kommer. Vi er jo alle sammen op af finanskriser og alt muligt, så det er pisse flot, at så mange har købt voldbillet. Tusind tak, siger jeg. Fordi der er ikke noget, der hedder sanktion, når vi når på de 60 år. De fodrer os med junkfood og pisser på os, og vi skal være heldige, hvis vi bliver fanget. Ja, jeg er tæt på de første. Ja, fint. Det er lige meget. Radio Girl.